lige hernede, 30 meter foran mig, stod han. Da han løb ned bag ved grænderne, fik jeg fotografen op, og dernede i kanten stod han. Lige der. Du ramte et godt skud og løb op forbi mig her, op imellem grænderne, og så kunne jeg høre, at han løb lidt rundt heroppe. Her. Rigtig meget. Der er den her. Her ligger det simpelthen et stykke af en lunge. Okay. Ikke rigtig tydelig spor her. Det er sådan plejer græs i hvert fald ikke at se ud. Ja, det er simpelthen smurt ind. Ja, hvad er det så lavet her? En lille bandit. En lidt speciel. Meget krumme. Sådan